Wow, ser det dejligt ud. Tak skal du have, Annette. Hvad har du taget på? Jamen, jeg har først og fremmest har jeg taget en Paula på. Ja. En rød Paula med lommer. Åh, og fuld sol. Ja, det er det i hvert fald. Og det lækkerste, altså så lidt lækkert stof. Ja. Det er så fint. Så man kunne godt tage et skørt ind under, men jeg synes ikke, at det behøver. Nej. Og så har du... Jeg har vores... Sweet cherry top på. Ja, jeg kommer lige tæt på, for den er faktisk lidt sød her. Den er rigtig pæn. Den har det skønneste lille ærme. Ikke puff, men ikke den, puff. Er, den er rigtig, rigtig fin. Så fin. Og så er der elastik på ryg, så vi kan bære dig. Ja. Og så har jeg taget en K-top på. En Loretta? En Loretta, ja. En Loretta cardigan. I sort. Ja. Og bare lige for at sætte det finish... touch, så har du hernesko på. De nye hernesko, som vi har i et farve. I rød og hvid lak, ikke også? Ja. Og i lyselilla. Ja. Og i lyserød. Ja. De er ikke til at stå for. Ah, de er så fede. De er simpelthen så gode at få, og de sidder rigtig, rigtig godt. Og en god hængel, ikke? Ja. Så hvis man nu har lyst til sådan en lækker sæt, som du har på der. Ja. Så skal I komme ned og besøge os. Hvor er det hen? Hos Lille Malene. Lillemalene.dk eller i Herskade nummer 1. Ja. Tak skal du have, Kat. Hej.